gang i ring nummer 3, og det er altså alle mellemhunde, som alle sygehunde i aktivitetsklasse 1. Korsmurken i ring nummer 3, all medium, og all aktivitetsklasse 1, running for en ring nummer 3. Og vi er jo temmelig langt foran. We are 1 hour ahead in ring number 2. And you know that's a lot. But you must be aware that the details are a little later on as we can.